Jeg forventer selvfølgelig ro og orden, og så forventer jeg, at der er nogle mennesker, som der reelt interesserer sig for mulighederne inden for sociale medier. Jeg kommer jo fra Aalborg Kommune, og jeg synes, det er utroligt spændende at komme op og høre, hvad Hjørring Kommune går og planlægger. Vi har arbejdet med det i et stykke tid, og vi lader os vældig inspirere af, hvad andre gør. Jeg synes, det er rigtig spændende at få lov til at snakke med især folk inden for det offentlige system, fordi at her ser jeg nogle kæmpe store muligheder. En kanon mulighed for at komme i dialog med borgerne og styrke demokratiet. Det er en foræring, at man lige pludselig i stedet for at skulle sidde med sit eget lille website, som der jo fungerer som en lille øde ø, hvor man skal tiltrække folk, så lige pludselig får sådan en stor digital metropol, som de sociale netværk de er. Overordnet så forventer jeg, at det er startskuddet til, at Hjørring Kommune kommer ind i det 21. århundrede. Min forventning er helt klart at finde ud af, hvordan jeg kan anvende de her sociale medier i mit arbejde. Hvordan vi kan gøre noget nyt, og hvordan vi kan være med der, hvor det sker. Jeg vil sige, at jeg har ikke så mange forventninger, fordi det er ikke noget, jeg ved særlig meget om. Nej. Så det er egentlig også derfor, jeg har meldt mig til. Der kommer en generation, som er opflasket med internet, og hvis ikke vi kommer på banen, så finder vi dem aldrig. Vi har brugt Facebook lidt til nogle bestemte arrangementer. Vi har ikke fået oprettet en side endnu, men det er noget, vi arbejder for. Men det er nok, vi er sådan lige ved at forberede, hvordan det er, vi går ud, og hvordan det er, vi vil siden til at fremstå, og hvem det er, vi vil ud og fange og sådan noget. Det er et forberedelse til det, inden vi bare går ud. Det er da helt sikkert en mulighed. Jeg ved fra andre kommuner, at man har benyttet det rigtig meget. Og hvis man har fået positive resultater der, så er det da helt sikkert noget, man skal arbejde videre med. Jeg synes helt klart, det skal opfattes som en stor mulighed for at gøre noget nyt og være med der, hvor det sker. Jeg har fortalt om, hvad vi gjorde med et projekt, som handler om, hvad der skal ske på Budolfi Plads i Aalborg, når lejemålene, der er der i dag, de udløber. Så er der nemlig frit bud på, hvad borgerne i Aalborg Kommune synes, der skal ske. I dag er der parkeringsdæk og en superbrus, og det er ikke den mest spændende plads i hele Aalborg. Til gengæld så er det en af de mest centrale pladser i Aalborg. Så vi tænkte, at vi ville spørge borgerne på Facebook, hvad de synes, der skulle ske. Jeg har jo forsøgt på at definere lidt, hvad sociale medier egentlig er for noget. Fordi det er sådan et lidt flyvsk og underligt begreb, ikke? Og det er noget, der egentlig har eksisteret i mange år, og der er et kæmpe hype omkring det. Så jeg har forsøgt på at få det en lille smule ned på jorden og forklare, hvad sådan det er, hvad man kan bruge det til, og hvad det er for nogle muligheder, der er i det. Også for en kommune. Det bedste råd, jeg har, det er, find et velegnet projekt og prøv det. Altså, prøv det, for man kan ikke tænke sig til, hvad der kan ske der. Man er nødt til at prøve det selv. Man kan heller ikke lægge en strategi for, hvordan man skal bruge de her sociale medier, før man har prøvet. Så find et velegnet projekt, som mere end 10 har interesse for, og så gå efter det. Prøv det af. Det er altså et menneske-til-menneske medie, hvor vi skal tale som rigtige mennesker, og vi skal forholde os til virkeligheden for rigtige mennesker. Så altså, hvis man vil bruge de her medier til at tale som kommune til borgerne, så må man lægge noget af det der fra sig. Ja. Altså noget af det der sproglige fra sig, som altså det distanceagtige sprog, ikke? Og så må man altså forholde sig til, at nu skal være rigtige mennesker fra kommunen til at tale med borgerne. Der er rigtig mange muligheder, og det er da klart noget, jeg vil med at arbejde videre med. Og der er mange flere muligheder, end jeg lige umiddelbart var klar over. Specielt en vinkel, jeg har tænkt over, det er den der med den personlige kontakt, der er vigtig, hvis man skal i kontakt med nogle borgere, eller have vedvarende kontakt med nogle borgere, så skal man selv være til stede. Man skal ikke bare skrive noget ud en gang imellem en eller anden nyhed, men jeg tror, man er nødt til at skal være mere synlig som person. Vi kunne blandt andet godt bruge Jammer i forbindelse med vores... Vi vil også starte et netværk omkring innovation og digitalisering. Jeg har ikke overblikket over, hvad de der forskellige sociale medier kan. Det kan jeg godt mærke, at det gør noget i forhold til mit arbejde og det her med at inddrage sociale medier. Og det kræver selvfølgelig tid, som det skal ligesom regnes på. Er det investeringen værd? Det tror jeg nok, det er i forhold til mit arbejde.